Hej og velkommen til BogTube. Hvordan tror du, at vores verden vil se ud i 2067? Forfatteren Lars Bøgeholt Pedersen, han har tænkt over det, og han har skrevet den her fremtidsroman, som handler om lige verden i 2067. I bogen der er jorden blevet oversvømmet, der er helt vildt meget vand alle vejen, og det er virkelig svært at dyrke korn og grøntsager. Regeringen de har nogle marker, men det er ikke alle, der kan finde dem, så der er rigtig mange, der mangler mad. Victor han er en af dem, der har prøvet at være sulten og være sulten i mange dage. Du kan se, at han har et spyd med, og det er fordi, han er ude for at fange krabber og fisk. Det gør han ret tit, men det er ikke så tit, han fanger noget. En dag, han står ude ved vandet, så ser han en af regeringens airboats, og det er den, du kan se hernede. Det er sådan nogle både, de sejler rundt i. Og de sejler alt for hurtigt. Han ved, at det er et farligt sted at sejle, og han ved, at det der kommer til at gå galt. Hvad han gør ved det, og om han er ret i, at der er noget, der ender galt, det kan du finde ud af, hvis du læser denne her bog, der hedder Udpost 13, Træfolket. Det er del 1 i serien, og del 1 det er Træfolket, og del 2 den hedder Sumpfolket. Og du kan lige se her, hvor tyk den er, og at der også er nogle rigtig flotte billeder og noget sejt layout. Og der står cirka så meget her på siden. Ja, så hvis du godt kan lide at læse om en mystisk fremtid, oversvømmelser, naturkatastrofer, og Victor, der skal prøve at klare det hele, selvom at det hele bliver lidt farligt, så kan det være, at du skal finde den her bog Udpost 13 inde på e-regionen Go. Du kan bare følge det link, jeg har lagt lige her, så kommer du direkte ind til e-bogen, både til 1'eren og 2'eren i serien. Rigtig god læselyst.